En populær metode til at se lydbølger på, i hvert fald på YouTube, det er ved at bruge noget, der hedder Rubens flammerør, som er et oscilloskop, hvor man kan se lydbølger simpelthen i, hvor meget de her flammer her bølger op, eller hvor mange gange de bølger op på det her flammerør her. Det består af et metalrør med en hel masse meget, meget små huller i. Det her metalrør her, det er 100 cm. Så er det sat til en gashæng, der er derovre. Og på den anden side her, der har jeg en stor forstærker, som skal spille de toner, som kommer ud af højtaleren. Yes. For at forstå flammerøret og hvordan det så fungerer, det er, jeg kan jo ligesom med resonansrøret, så kan jeg ikke ændre på længden ved at flytte en prop igennem det her. Så bliver jeg nødt til ligesom at arbejde med længden af det her rør her. Og hvis det her rør her, det jo er, det er 1 meter langt. Det første sted, hvor jeg kan få hvis jeg skal lave nogle lydbølger herude og forstærke lydbølger der herude, det første sted, hvor det her rør her, det vil resonere, det er altså, hvis lydbølgerne har rundt. Det er, hvis lydbølgerne inde i røret har et fortætningspunkt i starten af røret, herude hvor der er en gummimembran, og så har knudepunkt her, et fortætningspunkt her, og det så bliver reflekteret tilbage i bunden af røret, og så herud til. Så har jeg det, der hedder en halv bølgelængde, det vil sige en fjerdedel lambda. Hvis jeg så skal regne frekvensen ud, jeg så skal spille med højtaleren her, for at få lige præcis det her setup, jamen så skal jeg bruge formlen, der hedder, som en bølgeform, den var omvendt før, hvor frekvensen er lydens hastighed over bølgelængden. Og i det her tilfælde, hvis røret det er 100 cm, så er en fjerdedel af bølgelængden, det er altså de 100 cm. Så det vil sige, at hele bølgens længde er 4 meter lang. Det lyder som en lang bølge, som man måske kunne høre, men det kan man så rent faktisk godt. Fordi at V er 340, og hvis lambda den så er 4 meter, det er meter per sekund, lambda er 4 meter, jamen så skal jeg bare dividere det 340, og så får jeg en frekvens, der hedder 85 hertz. Håber ikke, at tegne på billedet. Så det vil sige, det første sted, hvor jeg forventer, at der vil være en bølge, det vil sige en kvartbølge, som jo vil være høj her, og så vil være lav hernede, jamen det er så med 85 hertz. Det her rør er ikke nødvendigvis super godt til det, og den her højtaler måske heller ikke super god til at producere lige præcis 85 hertz, det er ret dybt. Så i stedet for, hvis jeg nu ville have en halv bølgelængde, jamen så kunne jeg måske gange de her 85 med 2. Og så får jeg 170 i stedet for. Det vil sige, jeg forventer egentlig ikke at se noget her, fordi setup'et det ikke er stillet til, at jeg kan spille så dybt. Men jeg vil godt måske kunne se, at der vil være en halv bølgelængde ved 170. Måske vil jeg også kunne se, at der vil være en hel bølgelængde ved 340 Hz. Så her der regner jeg med, at jeg har en hel bølgelængde, her regner jeg med en halv bølgelængde. Og en hel bølgelængde, det er altså 2 bølgetoppe, her der regner jeg kun med her en. Hvis jeg vil have 4 bølgetoppe, så kan jeg så gange det her med 2 igen, så jeg har 680 Hz. Der regner jeg med at have 4 bølgetoppe, her regner jeg med at have 2. Jeg skal 2 bølgetoppe til en hel bølgelængde. Yes. Det her det kommer til at larme, det kommer til at brænde, jeg håber ikke at brænde forstærkeren af, bogstaveligt forstand.
Og jeg starter den ved 70 Hz, altså umiddelbart før det 85 Hz, så kører jeg lige så stille op. Jeg håber, man kunne følge nogenlunde med i, hvornår de her bølgetoppe toppede, om de toppede sådan lige omkring de her steder her, hvor vi gerne vil have det. Hvis det nu ikke, den toppede umiddelbart før her på den halve bølgelængde ved 165 og ikke ved 70, så det er nok fordi at røret ikke er helt præcis skåret ud. Den toppede også umiddelbart før ved 340 Hz, og nok lidt af samme grund. Og det er svært at se. Nej, det var egentlig fint nok deroppe. Yes. Det kan vi også bruge flammerød til, udover YouTube-musik.